Fredag åbner det nye havnebad på Odense Havn. Da vandet i selve havnen er for forurenet til at bade i, er havnebadet opført som en swimmingpool i det inderste havnebassin. 35 millioner kroner har det kostet. Ideen om et havnebad i Odense opstod i 2007, så projektet har været længe undervejs, men nu mangler kun de sidste detaljer inden åbningen. Vejret på den første officielle åbningsdag og hen over weekenden tegner ikke alt for godt. Men odenseanerne kan alligevel roligt finde badetøjet frem. Det mener by- og kulturrådmand Jane Jekin fra Venstre og Socialdemokraternes Peter Rabe-Gjul, som avisen torsdag på dagen før den officielle åbning bad teste, om havnebadet holder på en gråvejrsdag med let støvregn. Det er helt fantastisk. Det kunne jeg godt vende mig til, sådan om morgenen, inden vi tager på arbejde. Det er fantastisk. Det er super dejligt. Det har jeg glædet mig til rigtig længe. Jeg var med dengang, at der blev hoppet i havnen for første gang for at markere, at vi gerne vil have et havnebad i Odense. Så det har været en lang venten, så det er dejligt at sidde i vandet. Havnebadets vand kan opvarmes, og temperaturen kommer om sommeren aldrig under ca. 20 grader. Der bliver faste åbningstider fra kl. 6 til 8 om morgenen, og igen fra kl. 11 til 19. Bassinet måler 33 meter i længden og har en lav ende med 4 cm vand og en dyb ende med en vanddybde på op til 2 meter. Der er plads til 300 gæster ad gangen. Desuden er der omklædnings- og badefaciliteter og sauna. For den nye bademulighed på Odense Havn er nemlig også tiltænkt vinterbadere i årets kolde måneder. Mens der i Odenses gamle friluftsbad ved Boldbro skal betales entré, så bliver det helt gratis at benytte havnebadet. Selvom det reelt også fungerer som et friluftsbad med både livredder og åbningstider. Hvad tænker du om det her med, at det er gratis i forhold til friluftsbadet? Er det en holdbar løsning på sigt? Det er jo noget af det, vi skal teste i dag og se, om det holder eller det ikke holder. Det må erfaringerne ligesom vise. Ja. Hvad med dig, Peter? Hvad siger du til det her med, om havnebadet skal være gratis? Jeg synes, det er fint. Vi skal skabe noget liv hernede. Går du på Islands Brygge i København, så er det også gratis at bruge deres havnebad. Det skal det også være her i Odense. Vi skal have skabt liv og glæde i dag hernede. En af begrundelserne for at opføre havnebadet er, at det vil tiltrække mennesker, og dermed kan være med til at skabe det liv på havnen, som har været efterspurgt i årevis. Tror du, havnebadet bliver en succes? Ja, det er jeg helt overbevist om, at der vil komme rigtig mange. Og især til at starte med vil vi nok opleve, at der også kommer flere, end der kan være. Men så finder du forhåbentlig et leje, hvor man finder ud af, hvornår der er plads, så man kan komme ind. Hvad tror du, det kommer til at gøre for havnen, at der er kommet det her bad? Jamen, jeg tror, det skaber liv i de lyse timer, i hvert fald i det lyse år. Og når der er liv, så kommer der mere liv, så vil flere gerne være der. Forhåbentlig kan det trække endnu mere gang i havnen, som er jo et fantastisk dejligt sted. Dørene åbnes for publikum fredag kl. 13.